God aften. Jesus Christ. Er du klar til ninja-træning? Vi har pakket lidt forskelligt. Man ved jo aldrig. Altså, faktisk har jeg lidt lavet en aftale. Måske giver det heller ikke mening at træne så meget hele tiden. Prøv at høre, jeg er med. Det er en ny mission, vi har brug for. Hvad? Har du gjort det lækkert, Jan? Jeg har gjort mit bedste. Grillen har hjulpet med at få pomfritterne perfekt sprøde. Hvad har I andre planer i aften? Jeg skal mamma. 2 bøtte mojito med passionsfrugt og en single shot islatte på laktosefri minimælk. Der er sodavand. Sløj. Ja, mega cola. 2 cola. Hvad fanden laver den? Slip mig for helvede. Vi er på sporet af en forbryder. Stop! Hvad fuck laver du, mand? Shit. Tror du, jeg har trænet dig op til at blive ninja, for du kan stå og lade dig ydmyge af sådan en pusher? Jeg smadrer dig. Vi må slå igen. Hårdt, præcist og uden noget. Det er den eneste måde at stoppe sådan nogen som ham på. Tro mig. Du kan vende ryggen til problemerne, men du kan ikke flygte fra dem. Pas på. Ikke for tæt. Derfra! Der er også noget ild! Jeg skal have lidt mere vand. I er ikke ravet uklar med nogen. Nogen fjender? Du er nødt til at spørge dig selv, hvad for en slags menneske vil jeg være? Vil du vælge voldens vej? Skal du også tage? Eller vil du møde folk omkring dig med kærlighed og tolerance? Du har gjort mig til noget, jeg ikke vil være. Jeg har gjort dig til ninja. Halløj, hvad satan? Har I startet uden kaptajnen? Nu skal jeg være der. Ja.